hvordan jeg gør det. Hvordan skal jeg løbe hen til bolden? Der ligger bolden her lige, tager en første bold fremad. Hvordan skal jeg så placere mine fødder for at kunne ramme dem helt vildt godt med min inderside? Jeg skal stille mig lidt derude. Ja, hvorfor? Ja, fordi hvad skal min inderside gøre med højre fødder nemlig? Ja. Hvordan dreje? Hvor skal den dreje hen? Den vej, den vej. Den vej rundt. Fordi at hvad, hvis jeg drejer foden den vej rundt, hvad sker der så med bolden? Vi skruer den, og vi vil gerne have det der skru på, fordi så den drejer lidt rundt og kommer ind. Så jeg skal lave den der bevægelse, der hedder brrrt, spark nærmest lidt ud, så jeg sparker lidt skru på bolden. Hvor skal jeg ramme bolden inde? Nede, midt, oven. Lidt i midten. Ja. Hvis jeg sparker langt nede, hvad sker der så med bolden? Så flyver den opad. Hvis jeg sparker oven på den, så får den sådan en underlig hop. Og hvis jeg sparker nogenlunde i centrum af den, det kalder det ekvator, fordi hvis I kigger på sådan en jordklode, har du haft geografi i skolen? Ja, geografi, ekvator lige i midten. Så nogenlunde lige i midten. Og med det der, hvordan skal jeg stille en sparke, eller den skud jeg står på, okay, stille den inde. Helt op i siden af, lidt tilbage, helt foran. Lidt tilbage. Ja, tilbage. Er det nogenlunde her? Tilfreds? Hvordan skal mine ben stå? Skal den være straks? Skal den være bøjet? Skal jeg helt ned? Lidt bøjet ben, ja. Så har jeg en god balance. I stedet for hvis jeg er helt heroppe, så har jeg en dårlig balance. Hvis jeg er lidt nede i knæ, så har jeg en god balance.